Lige over for beboerhuset kan man i dag se en græsplæne. Det er et tidligere, meget dårligt byggeri, som langt om længe er blevet rykket ned, hvilket også betyder rigtig meget for os, der bor her, at der på den måde bliver signaleret byfornyelse i Vestbyen også. Der vil på sigt blive bygget nogle boliger, som bliver både prisvenlige, men også noget særligt, nemlig boliger til unge udviklingshæmmede, som flytter hjemmefra og har brug for lidt støtte. De vil nu få mulighed for at få deres egen lejlighed.